Fyr. Jeg skal fortælle om cosinus-relationerne. Og de kan forklares, hvis man har en vilkårlig trekant. Nu tegner jeg en spidsvinklet trekant, og vi angiver vores sider og vores vinkler A, B, C, vores lille a, vores lille b og vores lille c. Og det, der så er problemet nu, det er, at vi har en vilkårlig trekant. Vi har ikke nogen rette vinkler, så vi kan ikke rigtig bruge noget, som vi har lært i en retvinklet trekant. Det kan vi derimod gøre, hvis vi tegner en højde her fra B, som vil stå retvinklet på. Den angiver vi så, den sidelængde, den angiver vi som H. Så får vi to nye sidelængder i to nye retvinklede trekanter. Dem kan man kalde for S og T. Hvis vi så gerne vil finde den her sidelængde, og nu tager jeg den bare tilfældigt, fordi at den kan vi lige så godt tage. Så tager jeg den her sidelængde, og jeg vil beskæftige mig med den her vinkel. Hvis vi gerne vil finde den her sidelængde, så ved vi fra Pythagoras, at a i anden plus b i anden er lige med c i anden. Derfor må h i anden plus vores t i anden være vores a i anden. Og det er så den her sætning, den skal vi lige huske på, fordi den skal vi bruge senere. Det vi så gerne vil nu, det er, at vi gerne vil finde nogle udtryk for de her bogstaver, H og T, de her sidelængder. Og det kan vi gøre, hvis vi starter med at tage cosinus til vinkel A. Cosinus, det er lige med den hosliggende katete over vores hypotenuse. Og vores hosliggende katete til vores vinkel A, den vil altså være S, over vores hypotenuse, som er C. Så isolerer vi vores S, og det gør vi ved at gange C på begge sider. Så kommer der til at stå, at C gange cosinus til vinkel A er lige med siden S. Så tager vi sinus til vores vinkel A, fordi hvis vi tager en sinus til en vinkel, så vil sinus være lige med modstående katete over hypotenusen. Og vores modstående katete, vores H, som vi gerne vil finde et udtryk for, det er altså vores modstående katete over vores hypotenuse, som så her er C. Så isolerer vi igen vores H, fordi den vil vi gerne gemme til senere. Så kommer der altså til at stå C gange sinus til A er lige med H. Godt. Så har vi fået vores udtryk fra S og H. Så mangler vi altså vores T. Men hvis vi så kigger på den her sidelængde, så kan vi regne ud, at sidelængden T må egentlig være vores hele sidelængde B minuset vores S, som vi lige har fået her. Det vil altså sige, at vores T den var lige med B minus S. Og så er det, vi skal huske på, at vi lige før havde fået et nyt udtryk for vores S. Så derfor så vil vores sidelængde T være B minus C gange cosinus til vinkel A. Godt. Så har vi fået vores udtryk for vores T, og vi har et udtryk for vores H. Og så går vi tilbage til vores allerførste læresætning, som hed H i anden plus T i anden er lige med A i anden. Og så indsætter vi simpelthen bare vores værdier, at vores H, det svarede til vores C gange sinus til vinkel A i anden, fordi det er vores H i anden, plus vores T, den var B minus C gange cosinus til vinkel A i anden, det er vores T i anden, det er så lige vores A i anden. Det jeg så gør nu, det er, at jeg ophæver parenteserne. Og den her parentes, hvis jeg ophæver den, så vil det være C i anden gange sinus i anden til A. Hvis jeg så derimod vælger at ophæve den her parentes, så lægger vi mærke til, at det faktisk er en kvadratsætning, som er den svarer til at hedde den, der hedder A minus B i anden. Vi har vores A-værdi, og vi har vores B-værdi. Vores A-værdi, den hedder, at A minus B i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB. Så vores A i anden, det er vores B, så det bliver B i anden plus C i anden gange cosinus i anden til A minus vores 2 gange B gange C gange cosinus til vinkel A. Så har vi den. Så kan vi reducere det her udtryk ved at sætte C i anden uden for en parentes, da vi har C i anden på begge sider her. Så det gør vi at sige C i anden ganget med vores sinus i anden til A
plus vores cosinus i anden til a. Og så skriver vi vores b i anden op, som vi har her, og vores fælles produkt her fra kvadratsætningen her, som hedder minus 2bc gange cosinus til vinkel a. Godt. Så er der nu en klokke, der burde ringe. At vi har vores a i anden. Så burde der være en klokke, der ringer, at den her faktisk det kun giver 1. Og det giver faktisk 1, hvis vi lige kigger her i vores enhedscirkel, som har en radius på 1. Det er, at hvis vi tegner vores cosinusværdi, hvis vi tegner en vinkel op her, vi tager altid vinklen fra vores x-akse op til vores y-akse. Hvis vi tager en vinkel her, så vil vores cosinusværdi ligge hernede, og vores sinusværdi, det vil være, hvor langt der er derfra og dernede. Altså den ligger her. Og så ved vi jo, at vores sinus i anden plus vores cosinus i anden, det er jo lige med vores hypotenuse her. Og den hypotenuse, den er altså 1, fordi radius er 1. Derfor vil sinus i anden til a plus cosinus i anden til a, det vil lige med 1. Og c i anden gange 1, det giver altså kun c i anden. Så har vi opløst hele den her parentes, og så fortsætter vi altså bare med at skrive b i anden minus 2bc gange cosinus til vinkel a er lige med a i anden. Nu kan vi så vælge at sige, at vi egentlig er færdige, fordi at vi har fundet vores a. Og vores a, sidelængde a, den vil vi så kunne skrive op til at være vores c i anden plus b i anden minus 2bc gange cosinus til a er lige med sidelængden a. Men det vi egentlig gerne vil, det er faktisk også at finde vinklen a. Og det kan vi gøre ved, at vi minuser, hvis vi hiver fat i den her, den her ligning, ved at isolere vores cosinus til a. Og den kan vi gøre ved at minus a, så a ryger herover, og plus vores fælles produkt fra kvadratsætningen heroppe. Så vil der altså komme til at stå, at c i anden plus b i anden minus a i anden er lige med 2bc gange cosinus til vinkel a. Så er det, vi stadig gerne vil yderligere reducere, fordi vi gerne vil kun have, der står vores cosinus. Og det kan vi egentlig bare gøre ved at dividere 2bc på begge sider, fordi at så går de ud med hinanden her, og det kommer til at være herover i stedet for. Så vores formel for at finde vores cosinus til vinkel a, den vil altså være c i anden plus b i anden minus a i anden divideret i 2bc er lig cosinus til vinkel a. Og nu har jeg jo valgt at gøre det med vores a, vores sidelængde a og vores vinkel a, men jeg kunne også have valgt at tage vores vinkel c og vores sidelængde c, eller valgt noget helt andet. Altså, jeg har valgt at gøre det for vores a-værdier. Ja, og det var egentlig bare det. Ja. Har du slukket den?